har overdraget systemet til Metro Service, der er i fuld gang med at teste og lære deres personale at køre systemet på en god måde. Og vi har lagt hele sikkerhedsgodkendelsen i hænderne på sikkerhedsmyndighederne. Når vi tester almindelig drift, så tester vi, om togene for eksempel kommer ud ifølge køreplanen. Om de ramper op til den rigtige tid, om de kommer rundt nok hurtigt nok, om de holder de holdetider, de skal have, om vi leverer det antal afgange, vi skal. Vi ved jo også erfaringsmæssigt, at det der med, når man tilsætter mennesker til system, så sker der noget, som vi ikke nødvendigvis helt havde forudset. Så vi har lavet sådan et helt program for, hvordan vi observerer kundernes brug af systemet, men også hvor vi gør det rigtig nemt for kunderne og stewarderne ude i systemet at give feedback til os om ting, de synes, der ikke helt spiller. Transporttiderne bliver jo i den grad forkortet, og stationerne er rigtig, rigtig, rigtig flotte og funktionelle, og togene de kører sådan set også rigtig fint. Det er bare lige de sidste børnesygdomme, vi skal have ud, og det skal vi nok få.